Velkommen tilbage. Skal vi se, vi nærmer os lige så stille vejs ende, og alligevel ikke. Men vi er i hvert fald ved modul 3, lektion 3, og ved alle sælgers yndlingsemne, indvendinger. Og det er selvfølgelig fuldstændig ironisk, fordi at, der er ingen af os, der kan lide indvendinger. Men det er noget, vi skal forholde os til, det er noget, vi skal træne, det er noget, vi skal være gode til, og det er noget, hvor vores træning aldrig stopper. Selv også for mig. Trust me, hvis jeg kunne give jer opskriften, der vil behandle alle indvendinger om til et salg, så havde jeg fået lov at betale mig meget mere. Men indvendinger er kort fortalt alt det, vi møder i vores salgsproces, som blokerer os fra at lukke salg. Typisk er det, jeg skal lige tænke over det, det er for dyrt, jeg skal snakke med min kone, jeg har ikke tid til det, you name it, alle sådan ting. Det er en indvending. Så noget, der blokerer dig for at lukke salget, som kunden kommer med, det er en indvending. Så hvordan håndterer vi det? Igen, hvis jeg spørger mig, så er det jo næsten en helt kunstart for sig selv. Men lad os prøve at tage det så godt vi kan, for at give jer den bedste forståelse, og i hvert fald nogle startredskaber, I kan komme i gang med. Først og fremmest, det der er no-go. No fucking go. Det er angreb. Så, hvad mener vi med det? Det mener vi, at når kunden kommer med en indvending, så skal vi ikke angribe kunden. Lad os sige, at kunden siger, jeg skal lige snakke med min kone om det, så skal vi ikke begynde at køre over i den boldgade, der hedder, okay, du kan måske ikke bare træffe en beslutning selv derhjemme, eller er du ikke mand nok, kan du ikke vise, hvor skabet skal stå, bla bla bla, alt det der, fuck det lort, det er ikke den måde, vi håndterer det på. Den første regel, det er, at det kan være, at jeg lige skal skrive noget. Rules. Den klassiske, og jeg er jo ikke fan af alt det her klassiske pis, men den er sgu god nok. Accepter og være åben over for kundens indvending. Det vil sige, at det første vi starter med, altså vores første reaktion er, det forstår jeg fuldstændig godt. Selvfølgelig skal du det. Det er tværtimod, det er mega fedt, at I har sådan et forhold derhjemme, hvor I selvfølgelig vender tingene. Og det er jo også en beslutning, der har indflydelse på jeres måske hverdag og liv. Spørger du mig til det gode, men jeg forstår det 100%. Så accept. Det er altid rule number 1. Hvad kan vi gøre herfra? Fordi det, der falder os mest naturligt ind, det er jo at begynde at argumentere for, hvorfor kunden bare skal købe lortet. Altså, hallo, videre, køb det nu. Vi har fandme været igennem samtalens opbygning og HV og nas og nice og nas igen. Vi har været igennem det hele. Hvorfor vil kunden se at lave problemer nu? Det er pissefrustrerende. Det, jeg plejer at gøre, det er at, og igen, husk på, der er ikke noget framework, der bare virker til alt. Overhovedet ikke. Og det er, at det her magien kommer som sælger og som closer, at man kan improvisere, og man har studeret faget så meget, og skabt så meget erfaring ved at tage en masse kald, at man lige stille begynder at have det her værktøj op i baghovedet, og tænker, den her situation, der skal jeg trække lige det her værktøj frem. Men det her værktøj, det er ret godt, især også hvis man er ny, for det giver jer noget ekstra betænkningstid til at finde ud af, hvad er jeres næste move. Det er, at jeg plejer faktisk at lige acceptere, lige anerkende, anerkende, ja, jeg kalder bare mange navn, men så efter anerkendt det, så trækker jeg mig ind tilbage. Og det vil sige, at jeg prøver på bedst mulig vis, hurtigst muligt, at komme væk fra emnet igen. Fordi det kan også være, at jeg ikke har bygget relation nok. Det kan godt være, at deroppe i tryghed og relation, der får jeg sgu lidt op. Så jeg prøver måske at se, om jeg kan komme tilbage ved at finde dem, jeg lige kan small talk om igen. Oppe i relation. Sige, hey, no problem. Anders, hvad fanden man? Snak med konen om det. Hils fra mig, by the way. Skøn kone, du har alt det her pisselort. Få det til at lyde, som om det er fuldstændig ligegyldigt. Du må snakke med konen, og man får ja eller nej. Whatever. Du har haft det skide sjovt med at snakke med ham. Og at sige, Anders, så du ringer bare tilbage. Vent, jeg glemte lige at spørge dig, Anders. Det slår mig lige, du er elektriker. Altså, kører jeg også ud til private forresten? Du ved, få det til at lyde naturligt, slå op til noget andet. Få ham til at small talk, bygge relation igen. Mens du får ham til at snakke igen, så tænker du dit ekstra move. Og der er flere ting, du kan gøre der. Noget jeg plejer at gøre, hvis jeg vil køre den lidt home safe, det er at
I kan godt huske, hvis jeg bygger relation på 20 minutter, så lægger jeg god tid igen. Stresser ikke. Bygger en masse relation igen, hygger, snakker. Og så efter relationen, så kører jeg lige så stille ind på problemet igen. Så jeg kører ligesom en light udgave af samtalestrukturen. En gang til. Problemet, det kender vi, så den springer vi nok bare over. Men vi kører lige relation, og så en light udgave af NAS, light udgave af nice, light udgave af NAS igen. Og sådan, at det til sidst bare lyder sådan, Anders, for fanden, altså, prøv, hvis bare lige breaker ned, altså, lån mig lige en mail, altså, betaling, og så højst sandsynligt med indvendinger, skal jeg lige huske at sige, skal du have noget andet, du kan trække op nogle gange. Så ja, det der med økonomien der, lån mig lige en mail igen, lad være med at tænke på det. Vi skal ikke have en krone op i lommen i dag. Vi skyder den til den første. Vigtigste for mig, der er lige få dig ind på appen, fordi så du lige kan se, hvordan det her det fungerer. Fordi så er hverken du eller din kone overhovedet ikke i tvivl. I kan allerede fra i morgen af se madplanerne. I kan jo selv vælge, hvornår vi skifter ud af alt det der. Jeg er slet ikke i tvivl om, at din kone hun vil elske det. Prøv lige at tænke, vi skal ikke selv stå og lave opskriften længere. Og I taber hjemme i familien. Anyways, Anders, var det din mail, var det XYZ? Yes, godt. Og så er det bare igen, bare lidt kortet, giv mig lige et OK, når du har OK på din skærm. Og selvfølgelig ikke en kroner på lommen i dag. Du ved, det er en måde, man kunne gøre det på. Der er mange andre ting. Og der er også de her klassiske, sådan, hvis de skal snakke med konen, hvis vi er oppe i højere volumenleje, for eksempel sige, helt fair, når I vender ting derhjemme sammen, hvad plejer I at vurdere det på? Er det pris? Er det hvad det giver? Er det hvordan det påvirker jeres hverdag? Hvordan træffer I sådan beslutninger derhjemme? Og så få dem til at åbne op igen. Og grunden til, at vi kører det lidt laissez-faire over, er, at jeg kommer til at lave et ark, jeg lægger ind til herinde, med indvendinger. Det er langt nemmere, fordi det er så situationsbetegnelse. Men mit bedste råd til jer, der er nye, det er, køb jer noget tid. Køb jer noget tid, når I møder en indvending. Så kør accept og anerkendelse. Og bagefter, så trækker jeg lidt tilbage. Altså, I forstår, hvad jeg mener med det. Trækker lidt tilbage på relationen, eventuelt kører rumlen igen i en light udgave, tænker over jeres angreb, attack igen. Og så finder inspirationer i det ark, jeg lægger ind til jer. Alright? Skide godt. Så det er egentlig bare det for den her lektion, fordi resten vil jeg lægge ind i arket, for der har I mere præcise eksempler, og I kan nærstudere det, I kan læse det, og så kommer jeg også til at lave en masse salgstræning og salgskursus netop omkring det her emne. Men det bliver et separat kursus for sig selv, fordi som sagt, det er lidt en kunstart, vi skal dykke ned i. Og hvis man fornemmer, at man er helt fucked på det, man har en kunde, og man sejler rundt i det, om det er mig eller en anden, der vælger, I don't care, men så vil jeg sige, få en coach, som I kan spare med omkring eksakte eksempler og situationer, I står i jeres job, i jeres kundecase, så I ligesom får bearbejdet det. Fordi hvis I mærker, at I kan slet ikke administrere det her, eller håndtere den, så overlever I ikke lang tid. For vi kommer til at møde dem, vi skal anerkende, de er der, og vi skal fucking gøre os bedre og bedre til at indvendingsbehandle dem, så vi fortsætter. Ses i næste video.